Hej, jeg hedder Niels, og jeg er blevet bedt om at lave den her video fra legendernes verden, fordi jeg åbenbart er semi-berømt, fordi jeg engang har lavet en YouTube-video, der fik mere end 42 views. Så jeg ved ikke, hvorfor det er rigtigt af mig, der skal lave den her video. Men jeg vil rigtig gerne lave den, for nu har jeg været væk fra live i 7-8 år. Og hvad jeg hører fra fans og hvad jeg hører fra venner, så er dansk live meget federe i dag, end det var dengang jeg var rigtig aktiv. Men nu er jeg så kommet tilbage og begyndt at spille her i legendernes verden, og det her er i hvert fald væsentligt federe end det live, jeg husker. Alt herude spiller. Logistikken spiller, der er fede kostymer, der er søde mennesker. Det er voksen live, så man kan få lov til at drikke en bajer en gang imellem. Jeg synes kostymestandarden er høj. Jeg synes spillerne er fede. Jeg synes arrangørerne virker som nogle arrangører, der faktisk bare gerne vil have nogle glade spillere, og ikke nødvendigvis gøre det som et eller andet kæmpe magttrip, som andre arrangører. Det er ikke det, den her video skal handle om. Det jeg prøver at sige, det er, dansk live er pissefedt i år. Og i de her år. Og legendernes verden er i hvert fald pissefedt. Kom ud og prøv det.